okay, der er ingen tvivl om, at jeg elsker at gå på jagt. Og det er fordi, der er så mange fantastiske facetter af jagten. Man kommer ud i naturen, man får noget frisk luft, men man får også nogle sindsoprivende oplevelser. Og det er ham her blandt andet skyldig, en gaffelbuk, som jeg har skudt på en af bukkejagtens sidste dage. Efter at have siddet hele eftermiddagen med Hans Jørgen ude i marken og spejdet og set et par roer, så tænkte jeg, det kommer nok ikke til at ske den her sommer. Det bliver så den første bukkejagt, hvor der ikke bliver skudt nogen buk. Men altså, Hans Jørgen har også altid sagt, i det sidste kvarter, der kan alting ske. Og det gjorde det også. Ser rigtigt ud. Vi kigger her, om vi kan finde næste blod. Gå derovre, og så kigger du, om vi kan finde næste blod. Ligger den der? Nej, det er lam. Nå. Så må man ringe til Svejto. Ja. Så skal du bare lige høre. Så hænger vi inde hos jer, så kan I godt komme med, men hvis vi kommer videre ind, så... Ja, det er kun en af jer, der kan følge med. Det må I så lige. Ja. Jeg lader den her. Den ligger på min bom. Peger nedad. Men i det øjeblik, at jeg bukker mig ned, så peger den vandret bagud. Så er der værd at gå lige bag ved mig. Har jeg sat det henover? Ja, der skulle der lå faktisk rimelig meget svejs. Er det der? Ja, det er der. Så du ikke lige henover? Ja, det er der, hvor den lander, ikke? Det er der. Jamen, den er svejsen. Det er sgu nok sådan en. Det ligner det meget angiveligt. Ja. Jakob, hvis du holder dig tæt til mig, hvis nu der skal skydes. Hvis du holder dig tæt til mig, så hvis der skal skydes, så...
så hører vi ikke. Vi ser ikke med mig. Nej. Det var dygtigt. Det var fandme godt. Det var dygtigt. Tillykke, Jacob. Tak skal du have. Ja. Det er sgu det helt perfekt. Ja. Det er fandme godt søgt, det der. Ja, vi tog lige chancen til løb. Ja, tak skal du have. Vi tog chancen, fordi vi tror, det er det andet, ikke? Jamen altså, sådan som det er gjort, det var lige efter bogen, ikke? Det er lige efter bogen. Ja. Fordi sidder den herinde. Lige præcis. Og er levende. Ja. Så maser vi så meget. Den render. Ja, den render, og så hører vi den ikke. Nu er det jo så et hjerteskud. Ja. Et hjerteskud, så det er fint. Ja. Der steg humøret sgu nok lige ja, meget der. Det kan jeg godt forstå. Men jeg sagde til dig, det kan godt være, at den kugle er rigtig, rigtig god. Men jeg synes, det er lige en, der tabte sgu. Ja. Det eneste er, at den går sådan bagover. Det er det eneste, der, skal man sige, der ikke peger på, det er turntopskud. Lige præcis, fordi så skulle den bare gå ned. Og så bliver den nede, ja. Og så springer den ned og rømmer hurtigt op. Lige præcis. Og det derovre, det er rent blod, der ligger der. Ja. Det er jo så hjerteblod. Ja. Men Jakob, det passer også med, at vi så, at vi synes, at den løb ind, og den faldt om, og der lød en masse tumult heroppe. Den har jo lige presset rundt om, ikke? Ja. Ej, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Det kan godt være, at det er lidt farligere at hænderne nede ved sådan en hund der. Ja, det kan det. Det kan det godt være, Jakob. Hun er ikke så... Ikke for meget mere. Altså, hvis du flytter lyder, så glider hun lidt. Ja. Hold kæft, hvor er jeg glad med hans hånd. Men det er en, jeg skal bruge til hovedmontering. Så nu skal jeg ikke skære den op i halsen. Vel? Det er så fint. Vi tager den ned, og så brækker vi den ned på gården. Yes.